Jeg befinder mig her på NGG. Vi har fået nys om, at der sker noget rigtig godt på Svanereden. Det vil jeg gå ind og se nærmere på. Jeg er nu indenfor på NGG's område, og jeg vil kigge videre på, hvad det egentlig er, der sker. Det hele virker jo rimelig harmløst. Men lad os nu spørge en pædagog, hvad det er, der egentlig sker. Goddag. Goddag. Her. Ja, det er. Det ser rimelig harmløst ud her. Men sker der noget slemt? Nej, det gør der ikke. Jamen, vi kan da se, at børnene de leger på farlige rutsjebaner. Der sker ikke noget, hvis de kommer til skade engang. Så lærer de også livets barske realiteter. Ja. Jeg skal hjem, når jeg bare går ud herfra. Må de bare gå ud? Ja, det sker der ikke så meget med. Jamen, prøv at se, der er en parkeringsplads. Hvordan stopper I? De bare løber ud? Vi lukker lågen, så vi kan. Okay. Det er meget nemt. Så løber de ingen vejen. Der er tydeligvis ikke så meget at komme efter her. Lad os gå videre. Når pædagogen ikke kan give os noget arbejde med, så bliver vi jo nødt til at gå videre til en elev, som har gået på Svanereden og måske har fået veje i Emil. Emil, som vi ser her, er gået på Svanereden, og han er gået med til at fortælle os om hans oplevelser på Svanereden. Jeg har hørt, at du gik på Svanereden, da du var med. Ja, det gjorde jeg. Hvordan var det? Det var knap så fedt. Hvad skete der, siden det var knap så fedt? Så det var mest pædagogerne, som der, når vi skulle ud og have en pause udenfor, så ville de sætte os op ad en væg, alle sammen, og så skulle vi tage bukserne af, og så skulle vi vende os om, så ville de tage fodbold og skyde numsen på os, indtil vi bare begyndte at grave. Det lyder ikke så fedt. Hvad gjorde de ellers andre ting imod jer? De kunne godt finde på at gå hen foran os med fingrene op i vores ansigt, og så vil de spørge og knipse os op i ansigtet og sige, er du bange for din mor og far? Og andre ting. Men jeg var ikke bange for min mor og far. Og alt det, du fortæller os, er sandt? Nej, det var fedt at gå i Svanereden. Er du helt seriøs lige nu? Ja. Ja. Jeg tror ikke, vi får mere ud af ham. Sådan, det er fucking fedt. Jeg står her ude foran rektoren Jens Rans kontor, og vi vil gerne og spørge ham om, hvad der sker. Goddag. Goddag. Hvis det er der nogle spørgsmål om Svanereden? Det kan du tro imod. Fantastisk. Hvad er Svanereden? Svanereden, det er et sted, hvor eleverne skal komme her fra skolen om eftermiddagen og kunne under opsyn og få en masse aktiviteter og en masse spændende kreative ting. De, der vil læse lektier, kan også komme til det. Har du nogensinde været problemer med Svanereden? Nej, jeg har aldrig været meget bekendt. Vi har haft en udmærket fordeling af, at drengene kan spille fodbold, og der kan være optræden, og der kan være en masse andre ting. Og så er der nogle gange nogen, som jeg sagde, der vil gå ind og læse det, og det vil også kunne. Alt det er sket i en god fordragelse, som begge stemmer. Så du er helt sikker på, at der aldrig har været et eller andet? Ja, jeg ved ikke noget af det. Jo, der var engang noget med udendørsfaciliteterne, men som du ved, her på stedet, der gør vi det i vores egne herre, så lynhurtigt fik vi lavet en ny legeplads derude. Okay. Der er ikke så meget mere at komme efter her. Mange tak. Tak. Efter længere tids forgæves søgning vil vi nu gå til dem, det virkelig handler om. Børnene. Jeg vil nu høre, hvordan det er at gå på Svanereden fra børnenes synsvinkel. Er det godt at gå på Svanereden? Ja! Er der noget galt med Svanereden? Nej! Har I problemer med Svanereden? Nej! Er pædagogerne gode på Svanereden? Ja! Jeg kan ikke bruge dem til noget. Jeg gider ikke mere. Der er kun gode ting.